Hvad er der, Max? Morten, nu er det ikke fordi, jeg vil gøre noget stort nummer af det, men altså, jeg har fået en kæreste. Hvad? Har du fået en kæreste? Du ligner da ikke en, der nogensinde vil få en kæreste. Nu ikke gøre noget stort nummer af det. Far? Jeg håber f*** med det er vigtigt, for jeg var lige ved at se min guldfisk spise mad. Max har fået en kæreste. Har Max fået en kæreste? Altså, det er helt lyst, så rolig. Rolig nu. Max, du må da forstå, at vi alle sammen er i chok. Er det hende her? Mor, hvad laver du med min telefon? Hej Henriette. Jeg skulle lige høre fra Max, om du ikke lige kunne komme forbi i aften, når vi holder familiefest. Okay, så ses vi klokken 5. Okay, men så vær søde. Nej, jeg køber aldrig løgsedler. Jeg er Henriette. Nå, jeg troede da ikke, Max havde til den slags. Må jeg lige få et kig på kreaturet? Hold da kæft, hun er da en lækker lille en. Lad hende nu lige komme indenfor. Nå, tag plads, Åse. Jeg hedder altså Henriette. Ja, du ved sgu da, det var dig, jeg talte til. Kom og sid her, sviske. Nå, Henriette. Hvor har du fået lavet dine bryster henne? Vent, jeg gætter på Polen. Ja, for de er sgu da ikke lige store. Faktisk, så... Halløjsa! Er der fest? Onkel Benno! Hvad laver du dog her? Ingen fest! Uden Benno er gæst. Nå, men nu når du er her, så bare tag plads. Jeg hælder lige en bajer fast ude i skuret. De våde drømme starter først, når øllen er de tomme. Du skal ikke tage dig af mit onkel. Han er god nok på bunden. Nå, Max. Maden den kommer ikke på bordet af sig selv. Nå, Max. Det går sgu da meget godt, Dan. Ja, det går meget fint. Men nu skal der bare ikke gå noget galt. Max! Oh my god! Max. Oh my god, hvor er den? Max, oh my god, hvad skal jeg gøre? Har du mange penge? Nej. Elsker du virkelig Max? Nu har vi ligesom kun kendt hinanden i en uge, men altså... Og så fortæller han mig det først nu. De har i hvert fald fået nok. Kan vi ikke sige, at det var dig, der lavede dem? Max, det kan vi jo ikke, når det var dig, der gjorde det. Det er fandme sådan en grillpølse skal lukke, drenge! Jeg håber bare, at stemningen er god, så de ikke opdager det. Har I så lavet noget af det frække, eller hvad? Mor, nu tror jeg lige, vi står med de spørgsmål der. Det var sgu da lige nu, det var begyndt at blive interessant. Kan jeg få noget mere flyende til at få den der pølstæt lige ned i min hals? Max! Hvad satan har du lavet med de pøller? Det ligner jo en... Ja, det ligner jo da en grillpølse. Vi har ikke bestilt en kogt pølse. Max, han ved udmærket godt, hvordan jeg vil have mine pølser. Ja, det var da irriterende, Max. Men du kan da byde din kæreste en af de fantastiske sorte pølser. Ja, gæsterne først. Sådan er det altid i vores familie. Jeg tror faktisk, jeg er vegetar. Max, vidste du det? Ja, det er derfor, vi får grøntsagspølser. Fy for s***en! Sidder jeg i en grønhakkelse? Jeg tror, jeg har fået lidt hovedpine, desværre, så... Jeg tror heller, jeg bare må... Nå, farvel Henriette. Jeg håber, at vi snart ses ja, igen. Ja, men det gør vi nok ikke, så... Hej hej! Hvordan skal jeg snakke? Må bare lave sådan en kid-stemme. Jeg er Henriette. Jeg er Henriette. Jeg er Henriette. Lad hende nu lige komme indenfor. Kom, Henriette. Ingen fest uden Benno er gæst. Ingen fest. Ingen fest uden Benno er gæst. Okay, jeg havde ikke forestillet mig så voldsomt. Ja, for de er sgu da ikke lige store. Fordi de er sgu da ikke lige store. For de er sgu da ikke lige store. De er sgu da ikke lige store. De er sgu da ikke lige store. For de er sgu da ikke lige store. For de er sgu da ikke lige store. Jeg henter sgu lige en bajer ud i skuret først. Jeg henter lige en bajer ud i skuret. Og så kan jeg ikke huske, hvad jeg skal sige. De våde drømme, de starter først, når bajerne de er tomme. Nå. Det er en ommer, far. Ja. Du skal også have øllen i hånden. Det har jeg også. Så tag den op som det. Halløjsa! Er det her, der er fest? Vi tager så mange takes, det tager. Jeg er med at blive fuld. Ej, fuck! Max! Nej! Max! Ah! Oh my god! Ej, det var dårligt. Ja. Max! Ah! Max! Ja, hvor er det, hvad skal vi? Max! Hvor er det, vi var? Kan du få noget mere flyende til at få min pølse i min hals? Jeg kigger den i kremeren. Nej.
Kan jeg få noget mere flyende til at lige få den pølsætning ned i min hals? Jeg tror, jeg er vegetar. Du skal jo sige på det der pigesprog der. Jeg tror... Far står stille med øjnene. Større end far. 1, 2, 3. Max, vidste du det? Far, du skal ikke kigge herop. Jeg kigger da heller ikke derop til dig. Max, vidste du det? Far, du laver lidt ølandigt ansigt. Men altså, jeg ved ikke. Det skal jeg vel også. Max, vidste du det? 3. Jeg kan jo kigge på far så. 3. Max, vidste du det? Maden den kommer jo ikke på bordet af sig selv. Maden den kommer jo ikke på bordet af sig selv. Nå Max, maden... Nå Max, maden den kommer...